Hej alle sammen. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om Herre Teaters forestilling Lige Lovlig, en interaktiv skoleforestilling om, hvordan Danmark fik sin grundlov. Og i den her forestilling hedder jeg Mie. Og jeg hedder Mathilde. Og det er mig, der vil fortælle historien. Og for at det ikke skal blive kedeligt, så hjælper mig og Morten. I den her forestilling vil I få en masse information om, hvordan Danmark gik fra et enevælde til det styresystem, vi kender i dag, demokrati. Jeg dræber kongen, og så spiller jeg musik på en tinbold. Bum, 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 bum. Mathilde, det er ikke historisk korrekt. Lige Lovlig er altså en forestilling, der både underholder og underviser på en og samme tid. Vi demonstrerer, vi vælter kongen. Ja, og så får et stemmekort i slutningen af forestillingen. Ah, jeg fik da ikke noget. Ej, okay. Engang var det sådan, at kvinder og fattige folk ikke måtte være med, men det kommer I til at lære meget mere om i forestillingen. Og som afslutning på forestillingen får I lov til at skrive jeres helt egen grundlov, som I kan tage med hjem i klassen og arbejde videre med. Vi glæder os til at spille for jer. Ja. Hej hej. Hej hej. Åh, vent lidt. I skal glæde jer til at møde Morten. Han er bare mega sjov.